Husk på, at der lige nu i denne uge, der er kun få dage tilbage, hvor man altså kan spare op til 70% rabat ind på vores Minecraft-server, minecraft.dk. I kan join med IP'en heroppe i venstre hjørne, den står også nede i beskrivelsen. I skal bare gå ind på serveren og skrive /buy, så kan man købe alle mulige sejting derinde, op til 70% rabat. Jaho! Så hopper vi bare, drenge. Hvad er det derovre? Hvad står der? Budbringer gris. Hedder du gris? Nej, jeg hedder Gri. Det er fransk. Åh, okay, undskyld. Hvad er det der? Det er et brev fra Lukuana. Åh, spændende sager. Lad mig da lige tage et kig på det. Brev fra Lukuana. Okay, ved du hvad? Gris. Eller Gri, undskyld. Jeg tager lige og læser dette brev. Og jo, jeg har by the way fået mine yndlingsbukser på i dag. Min yndlingsfar. Ja, og så min nytårshat. Nå, brev fra landsbyen Lukuana. Hejsa, vi har fundet spillejernes hemmelige base. Se på næste side, hvordan du finder den. Åh, nej, Gud. Du skal kigge efter en sø, som du kan gå på. Man kan ikke gå på nogen sø. Okay, der finder du den. Måske er der et hul et sted. Det ved man ikke, men kig efter det. Kig efter alle muligheder fra landsbyen Lukuana. Og det var bare det. Ved du hvad, budbringer Gri? Gri? Værsgo. Tak skal du have. Du kan bare sende den tilbage igen. Så må jeg lige prøve at se, om jeg kan gå på vandet. Det kunne jeg så tydeligvis ikke her. Altså, er der andre steder, hvor man kan gå på? Tænker de på åkander? Ja, det ved jeg godt nok ikke. Jeg kan ikke se nogen base i nærheden i hvert fald. Det er da godt nok spændende, det her var. Hey, Sprute. Ved du, hvor der er noget vand, man kan gå på? Det er da altså godt nok mærkeligt, det her. Synes du... Hvad? Okay, jeg går på vandet. Jeg går på vandet. Vent lige 2 sekunder, skal man så finde et sted, et hul, eller hvad blev der sagt? Vent lige 2 sekunder, jeg kan se noget der. Der er i hvert fald et hul der. Diamanter! Okay, tag det roligt, Emil. Vi skal finde ud af, hvordan vi kommer derned. Kan man ikke, er der ikke et eller andet sted, hvor der er et hul her i, eller sådan noget? Oh my god, det var der. Okay, jeg kan ikke komme op igen. Jeg håber på, at der er luft hernede. Gud, det var der. Oh my god, det her det bliver spændende. Da. Hold da helt kartoffel. Det berømte spillerum. Oh my god, det der, det skal vi så meget se bagefter. Guldrummet. Vi er omringet af diamanter. Hvad er det her? Spillejern har taget mine blomster. Det er derfor, de ikke gror så meget i naturen. Jeg skal så meget have dem igen. Her Spillejern, jeg kan godt forstå, at du har vandflasker gemmende der. Når det er, jeg kommer efter dig, så skal du løbe så hurtigt du kan. Det bliver hårdt for dig, så jeg lader lige en vandflaske lige til dig. Værsgo, ven. Der er en dør der. Hvad står der? Nøds... ikke rør... ikke... Okay, det der, det kigger vi på lige om lidt. Jeg skal lige hurtigt prøve at se. Guldrummet, hvad er det? Det bliver spændende det her. Yes, oh my god. Wow, det her det er flot. Oh my god, prøv lige at se det her guldrum. Prøv lige, kan I forestille mig herinde? Nej, jamen jeg går bare lige ind i mit guldrum. Nej, det her det er spillet, Janso. Jeg havde seriøst lige i hovedet. Gud. Jeg havde faktisk taget den her stykke kage med her til en speciel begivenhed. Og det tænker jeg ligesom af nu. Sådan der, så tog vi lige en bid, og så har vi stadig småkager tilbage. Det berømte spillerum, det skal vi så meget se lige før vi går ind til det der mærkelige dør derinde med nøds et eller andet og ikke rør det. Oh my god, der står en derinde. Oh my god, det her det bliver spændende. Jeg glæder mig så meget. Oh my god, okay. Så skal vi bare lige hugge den her. Og i mellemtiden, der kan jeg lige... Gud, så ser man bare min hat her. Jamen altså. Som I nok hørte i starten af videoen her, så er der jo op til 70% rabat inde på vores Minecraft-server, minecraft.dk. I kan join den med IP nede i beskrivelsen. Man kan altså spare rigtig mange penge derinde lige nu, hvis man køber noget derinde. Så ja, man kan købe ekstra ting derinde og ranks og alt muligt, som kan alle mulige specielle ting. Så man skal bare skrive /buy i chatten, så kan man købe ting derinde. Så der er altså op til 70% rabat at spare lige i denne uge. Okay, hvem er det her? Spille Lars? Hvad? Er du Spille Jans ven eller et eller andet? Hvad laver du her?
Jeg er Spillejans spillemester. Jeg spiller musik. Okay, spændende. Hej med dig. Du må gerne få en småkage. Og du må få endnu en småkage, hvis det er, du fortæller at Spillejan, at jeg ikke har været her. Okay. Vi skal altså lige hurtigt se på det der, den dør derinde. Ved du, hvad den der dør inde, den er? Ikke åbn den, ikke åbn den. Okay, nu har jeg endnu mere lyst til at gå derind. Haha, vi skal så meget. Hvordan kommer man lige forbi? Okay, vi bliver lige nødt til at hugge det her. Bum, sådan der. Hvad er det der? Nødstilfælde håndtag. Ikke rør den. Jamen, jeg kan da godt røre den, kan jeg ikke det? Oh my god. Nej. Det er løgn. Nej. Hvorhen er basen? Nej. Åh gud, jeg døde. Nej, jeg sprang hele spillet i hans base. Hvad med ham der spiller, Lars? Hvor er han henne? Åh gud. Jeg håber virkelig ikke, at jeg gjorde nogen fortræd. Okay. Au! Nej. Jeg går lige hurtigt igennem mod det. Det var godt, jeg lige nåede det. Okay, hvor er henne? Hvor? Hvor han er basen? Åh gud. Jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvor den er. Nej, det gør jeg ikke. Herover måske? Herover er den. Basen er hernede. Okay. Så. Gud. Hvordan ser det mig ud dernede? Jeg vil skynde mig ned og se til Spille Lars. Spille Lars. Ja, ved I hvad? Jeg tror faktisk, at vi skal ikke kigge efter nogen Spille Lars. Der er en guldblok tilbage. Er det Spille Lars, det der? Gud. Nå. Skriv i kommentarfeltet, hvilken base jeg skal finde næste gang. Og så husk på, at der er rabat inde på vores Minecraft-server, hvor I kan spille på den med at join med IP'en minecraft.dk. IP'en er i beskrivelsen. Gud. Vi ses. Hej hej.